Velkommen til PIK News. I aftens overskrifter lyder, at søhønen fra det nordlige Kattegat hermed er udryddet. Forskere erklærer, at det er skyld i, at den globale opvarmning er nået til et kritisk punkt. Nyheder fra udlandet. Justin Bieber er blevet anklaget af en tilfældig mand fra staten Tennessee, der har sagt, at han er gay og svanset. Justin Bieber slog tilbage med at slå ham med sin håndtaske. Og så breaking news. Det siges, at Kina meget snart vil løbe tør for ris. Denne teori er baseret på absolut ingenting. Og nu til dagens hovednyhed. Krisen i Mellemøsten bliver værre for hver dag, der går. Mange uskyldige mister livet, og det seneste terrorangreb mod en katolsk kirke i Bagdad, Irak, har kostet mange uskyldige mennesker livet. Jeg har lige nu en reporter. Tim, kan du høre mig? Du skal stå midt i Iraks hovedstad. Kan du fortælle mig, hvad situationen er? Tak, Allan. Jeg står her i Iraks hovedstad Bagdad, hvor jeg har fået talsmanden fra den ekstremistiske islamiske gruppe Al-Qaida med til et interview. Og Abu Shib, kan fuck? Okay. Shalom Shikayim Bada. Okay. خلينا نوصل هنا خلينا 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 انا كمان بقول خلي خير خير تقول طيب شمع شنجان ثم دي اسمه ده خلينا صلاة ها خلينا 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 صح خلينا خير خلينا sagde talsmanden fra Al-Qaida. Tilbage til dig, Allan. Jeg får nu at vide i mit øre, at vi har en talsmand fra EU-parlamentet klar, der vil kommentere situationen. Jeg har en reporter på stedet. Tak, Allan. Det er sandt. Jeg har skaffet et interview med EU's talsmand, Morten Bæverbo. Og Morten, hvad vil du mene er svaret på Iraks nuværende konflikt? Jeg synes ikke, vi skal tage nogen forhastede konklusioner, og jeg synes, vi skulle sætte os ned med Irak, og så synes jeg, vi skulle forhandle og drøfte sagen. Og, fordi man kommer jo længst med et internationalt samarbejde, mener vi. Sagde talsmanden fra EU-parlamentet, og jeg har nu forstået, at over telefonen, der har jeg en ekspert i konfliktløsning med mig. Professor Oak, kan du høre mig? Ja, god aften, og mange tak, Allan. God aften, professor. Kan du fortælle mig, hvad Iraks situation er lige i øjeblikket? Samfundsteorierne, der omhandler den irakiske regering, er helt klart baseret på realisme og ser ikke ud til at ændre sig, medmindre der kommer et nyt regeringsskift. Denne nuværende ideologi er bygget på militær magt og folkestyre, uden folket selv har noget ord at indføre, og derfor kan den vestlige verden ikke indgå i et fredeligt forlig, før den islamistiske verden vil skifte til et styre, der passer bedre ind i forhold til menneskerettigheder. De må derfor også selv sætte en stopper for den internationale terror, der hovedsageligt bliver sat i værk fra det indre Irak, Pakistan og Afghanistan, og hermed vise, at alle disse lande i Mellemøsten er i stand til at hjælpe befolkningen på nationalplanen. Hvis de større støtter Vesten forslag og fortsætter med at være en trussel for deres eget folk, vil organisationer og nationer som EU og USA ikke trække deres fredsstyrker ud samt indgå i en fredelig samarbejde med deres regering. Men hvad vil du så mene er den rette vej for den irakiske regering? Hvad vil være vejen mod et fredeligt samfund? Idealisme burde være den rette udvej for kaoset i Irak og i det hele taget i Mellemøsten, da denne ideologi støtter et internationalt samarbejde og hermed vil gavne de ellers fattige lande med et bedre og stabil økonomi, der både vil gavne Iraks borgere og velfærd. Nok er staterne, der skal hjælpe til suveræne, men de kan indordne sig under fælles regler og løfter. Men professor, tror du så på et idealistisk Irak? Ja, det gør jeg. Det kan jeg gøre. Idealisme er jo kendetegnet for de 3 liberale grundforestillinger, og de har jo bevist, at troen hos enkeltindividet kan føre til et fredeligt demokrati, som
er den vigtigste grundsøjle i det vestlige samfund, som vi kender det. Hos idealismen er der tale om, at verdens tilstand gennemgår en udvikling mod en mere og mere fredelig tilstand. Denne starter i det rene anarki for at gå over et regimedannelse, kollektiv sikkerhed og til sidst et sikkerhedsfællesskab. I takt med, at graden af fornuft, oplysning, demokrati stiger, vil udviklingen finde sted. Og som vi kigger på Mellemøsten nu, ligger de førstnævnte anarki. Så det kan man vel godt sige, at det går i den rigtige retning, vil jeg sige. Jeg siger tusind tak til professor Oak fra Københavns Universitetet. Og nu skifter vi så over til God Aften Danmark, hvor jeg kan forstå, at Pia Kjærsgaard skal spise 2 kilo svin.